Velkommen til Lydavisen for uge 1 i år 2016. Der læses op af Sydkysten den 5. januar, Sydkysten Weekend den 8. januar og Lokalavisen Vestegnen den 6. januar. Oplæser er Nils O. Tinesen. Dødsannoncer. Hjertelig tak for venlig deltagelse ved Egert by Hansens bisættelse. Tak for blomster og kranse på familiens vegne. Annie Vores kære Preben Meiling, født 25. februar 1936, er stille sovet ind den 3. januar 2016. Vivi, Michael, Frank, Dorte, Mikkel, Tina, Louise og Tobias. Bisættelsen finder sted i Kildebrønde Kirke lørdag den 9. januar kl. 10.00. En særlig tak til Strandcentret for god og omsorgsfuld pleje. Min elskede mand, vor kærlige far, farfar, morfar og svigerfar, Kai Møller, 13. september 1928 til 18. december 2015. I hjertet gemt, men ej glemt. På familiens vegne Åse. Bisættelsen har fundet sted. Min kæreste kone, vores elskede mor, Susi Hengstrøm Graversen, født den 9. november 1972, tabte kampen til kraften og er stille sovet ind den 23. december 2015. Døden er som et skib, der sejler bort med en af vores kære. Vi står på stranden og ser det forsvinde, og det bliver mindre og mindre og forsvinder til sidst helt i horisonten, der hvor himlen mødes med hav. Vi ser på hinanden og siger, nu er hun væk. Men lige så sikkert er det, at der på den anden side står nogen, der siger, "Sag, der kommer hun." Jesper, Mathilde og Oliver. Begravelsen har fundet sted. Vores kære, bedste mor og svigermor Irene Pedersen 14. februar 44 til 31. december 2015, er stille sået ind efter kort tids sygdom. Vi vil savne dig. Frederikke, Anna, Silke, Theo, Alexander, Kira, Jimmy, Brian, Michael og Kit. Bisættelsen finder sted fra Ishøj Kirke, Ishøj Bygade 83, fredag den 8. januar kl. 13.00. Min elskede hustru, vores elskede mor, søster, mormor, svigermor og svigerinde, Rosaly Mack Skovsee, 4. februar 1954 til 4. januar 2016, har efter længere tids sygdom fået fred. Elsket og savnet på familiens vegne, Flemming, Philip, Vanni og Martin. Bisættelsen vil finde sted i stilhed. Min kære hustru, vores kære mor, svigermor og mormor Birte Sofie Overgaard 10. april 1930 til 30. december 2015 er stille sået ind i solrød, elsket og savnet. Børge, Jens, Birgitte, Jan, Annette, Henning, Patrick, Jonas, Oliver, Daniel, Christian. Kommunal information. Ishøj Bibliotek. Nye takster og gebyrer fra 1. januar 2016 Fra 1. januar 2016 har Ishøj Bibliotek indført nye servicetakster og gebyrer. Hent et rællemang med oversigter over de nye takster og gebyrer på biblioteket eller på www.ishøjbib.dk Uregelmæssigheder i printsystem Bibliotekets printsystem skal opdateres torsdag den 14. januar og fredag den 15. januar. Og det vil disse to dage betyde uregelmæssigheder i kortere eller længere tid. Glæd dig til et meget bedre og hurtigere printsystem efterfølgende. Følg med på www.ishøjbib.dk Advokatvagten gratis rådgivning. Mandag den 11. januar kl. 16.30 til 17.30. Biblioteket udleverer 10 numre fra kl. 16 samme dag. Gratis adgang. Romanklubben 2016. Kvinden i Korsherren. Onsdag den 13. januar kl. 19 til 21. .00. I DR Romanklubben 2016 læser vi romaner, der er udvalgt af DR Romanklub og litteratursiden. Romanklubben på Isøj Bibliotek diskuterer Kvinden i Korsherren af Henning Mortensen. Alle pladser er optaget. Girafklubben om ikke at blive et. Lørdag den 16. januar kl. 13 til 13.45 i Isøj Kulturcafé. Grønnegade Teater præsenterer forestillingen om ikke at blive et. Girafteater for de 6 til 12 år med en lidt anderledes rødhette. Gratis for medlemmer af Girafklubben. Pris 0 20 50 eller 125 kroner. Strikkeklubben på pinden. Onsdag den 20. januar kl. 16.30 til 18.30. Ishøj Biblioteks strikkeklub mødes til strik, erfaringsudveksling og hygge i biblioteksrummet oplysning om ledige pladser hos Helle Emmerich Pedersen på hep Ishøj Kulturcafé, uge 2. Arrangementer. Børneteater om ikke at blive et. 16. januar kl. 13. Pris 0, 20 eller 50 kroner. Jazz med Doc Holin. Revival All Stars. 17. januar kl. 13. Entré biografen, Iqbal og den hemmelige opskrift, hele ugen kl. 16. Himlen over Havana, til og med 13. januar kl. 16.30. Filmen om radisserne, til og med 13. januar kl. 14. Savner dig allerede, til og med 13. januar kl. 14 og 19.15. Fra 14. januar kl. 16.30. Den gode dinosaur, til og med 13. januar kl. 19. Fra 14. januar kl. 14. .00. Kollektivet fra 14. januar kl. 19. Kvinder i forstore herreskjorter fra 14. januar kl. 14 og 19.15. Kunstudstilling. I januar måned udstiller Kulturskolens billedhold. Ishøj Sundhedscenter informerer. Som borger i Ishøj har du mulighed for gratis at deltage i nedenstående aktiviteter. Nytårsfortsæt. Penge til nikotinprodukter. Har du overvejet at stoppe med at ryge, så tilbyder Ishøj Kommune, at du kan få op til 1700 kroner i tilskud til nikotinprodukter, når du deltager på et rygestophold. Dato og tidspunkt for opstart af de næste hold, onsdag den 13. januar kl. 13, tirsdag den 9. februar kl. 16. For mere information og tilmelding, telefon 80 31 31 31 eller e-mail 39 740-ishøj.dk Træn der glad. Har du brug for at komme i gang med at motionere, og mangler du inspiration til at finde den motionsform, som motiverer dig? Træn dig glad er et motionstilbud, hvor vi sammen besøger de lokale idrætsforeninger og motionsfaciliteter i Ishøj for at opleve mangfoldigheden i Ishøj. Vi mødes to gange om ugen mandag og torsdag kl. 16-17 i Isøj Idræts- og Fritidscenter. Forløbet var 12 uger, og der er løbende optag. For mere information og tilmelding, telefon 43 57 77 27 eller e-mail sundhed Fodbold for sjov. SB 50 og Sundhedscentret tilbyder fodbold for sjov, hvor alle voksne kan være med uanset køn og niveau, da holdet tager udgangspunkt i det sjove og det sociale. Efter træningen vil der være kaffe, te og mulighed for at lære hinanden at kende. Træningen foregår ved Ishøj Idræts- og Fritidscenter onsdag kl. 16 til 17. Der vil dog være en minimal brugerbetaling. Vil du prøve at være med, så ring til Kim fra SB 50 på 21. 58 92 40 eller skriv til 39 964 snabelag Smag på livet. Kosttilbud. Et nyt kosttilbud, som sætter fokus på at inspirere dig til en sundere livsstil. Tilbuddet spænder vidt fra foredrag om ændring af vanetænkning, spisemønstre til indkøbstur i det lokale supermarked. Holdet er for inaktive og overvægtige borgere med et BMI på 30+, plus, som er parate til selv at gøre en indsats. Forløbet strækker sig over 6 moduler, herunder indledende og afsluttende individuelle samtaler, samt fire undervisningsmoduler med forskellige emner. For mere information og tilmelding, sundhedskonsulent Serap Juxel, telefon 21 67 23 46, 46 eller 43 57 77 25. Diabeteskole. Har du type 2 diabetes og ønsker du at vide mere om din sygdom, så kan du tilmelde dig på vores type 2 diabeteshold. Undervisningen foregår over fem mødegange, og der er opstart følgende gange. Den 20. januar kl. 13 til 15.30, den 3. marts kl. 16 til 18.30. For mere information kontakt sundhedskoordinator Lise Jørgensen, telefon 43 57 76 00. Tyrkisk Diabetesskole. Er du i familie eller ven med nogen med type 2 diabetes, som har svært ved det danske sprog? Undervisning foregår over fire mødegange. Opstart vil ske i marts måned. For mere information, kontakt sundhedskonsulent Aynur Deniz. Telefon 43 57 77 27. Kold skole. På Koldskolen får du et større kendskab til sygdommen Kold. Forløbet indeholder både undervisning og træning over ni gange. Opstart den 1. februar kl. 13 til 15.30. For mere information kontakt sundhedskonsulent Nord Denis, telefon 43 57 77 27. Platform for kraft. Har du haft cancer og er erklæret rask, eller er du i behandling for cancer, så har du muligheden for at møde andre i samme situation. Platformen er et undervisningsforløb, hvor du får redskaber til at håndtere cancer. Du vil få mere viden om kost, bevægelse og mentale ressourcer. Forløbet strækker sig over syv mødegange. Opstart den 3. marts kl. 10 til 13. For mere information kontakt sundhedskonsulens Aynur Denis telefon 43. 57, 77, 26. Demenscafé. I et liv med demens er det vigtigt, at have nogen at tale med og få snakket om tingene. Hverdagen med demens kan være svær for både dig og dine pårørende. Tilbuddet er til borgere med demens, bosiddende i Ishøj Kommune, og deres pårørende. Det er med glæde, at vi igen inviterer til Café Sammenkomst, hvor vi hygger os og taler om livet med demens. Emnet er denne gang... Vi er kreative. Mandag den 11. januar 2016 kl. 13.30 til 15.30. Seniorlokalerne Vejlebrovej 105 26.35 Ishøj. Tilmelding er ikke nødvendig. Forebyggelses- og demenskoordinatorer Hanne Andersen og Lone Andersen vil være til stede. Har du spørgsmål, så ring til Lone Andersen. Telefon 23 28 59 94 eller Hanne Andersen, telefon 24 97 23 25. Du kan også sende en mail demens Du kan læse mere om demens på Ishøj Kommunes hjemmeside www.ishøj.dk Gør det selv energirenovering. Kom og få gode råd til en bedre bolig. Blev boligen let kold, da vinteren kom, og var der pludselig træk under vinduet eller i gangen? Nu kan du komme til informationsmøde i Søj Kulturcafé tirsdag den 12. januar kl. 17-19. Her vil energitjenestens rådgiver fortælle om dine muligheder for at få en bedre, billigere og sundere bolig. Bliv din egen energikonsulent. Få mere at vide om, hvad du skal fokusere på for at få en fremtidssikret bolig. Hør om tilskudsordningerne, bolig- og jobordningen og energispartilskud. Tilmeld dig på bl energitjenestendk eller på Facebook-gruppen Vores Ishøj. Artikler Sundhed på programmet i Ishøj. Idrætsforeningen TIIF Hold Tirsdag Aften foredrag om, hvordan man holder sit nytårsløfte. Der er mange måder at bruge sin tirsdag aften på. I Ishøj var ca. 40 medlemmer mødt op for at blive klogere på, hvordan man spiser sundt. Nytåret er for mange en anledning til at sætte et mål for, at det kommende år skal byde på en sundere livsstil, med bedre kostvaner og flere timer med motion hver uge. Derfor havde Torslunde Ishøj Idrætsforening TIEF tirsdag aften budt sine medlemmer velkommen til kostvejleder Nadja Hansen, som fortalte om, hvordan man omsætter målet til virkelighed. Sundhed handler ikke kun om, hvad vi spiser, men også om, hvordan vi har det med det, vi spiser, forklarede Nadja Hansen, som blandt andet er kostvejleder i Fitness World og blogger på sundereverdag.dk. Derudover har hun en bachelor i klinisk ernæring. Meningen med kosten er at få energi til dagen, så man kan koncentrere sig. I gamle dage handlede det om overlevelse, sagde Nadia Hansen. Ifølge hende skal man være opmærksom på, man ikke er bange for, hvad man spiser, og samtidig skal man ikke være skræmt over sundhedsstyrelsens mange anbefalinger til kosten. Hendes råd er, at man skal spise varieret, ikke for meget og dyrke motion. Der er ingen hurtige fix eller slankekur, som kan ændre på sundheden vejet. Det er et langt sejt træk, der kan gøre forskellen, understreger hun. Forbud er bandlyst, men man skal gøre alt med måde. Det handler om at være særligt opmærksom på proteiner, kulhydrater og fedt, sagde hun. Den helt store trend inden for motion og træning har i lang tid været, at man skal spise masser af proteiner hver dag for at være sund, men det er ikke helt rigtigt, mener Nadja Hansen. Man kan ikke sige, at proteiner er lige med sundhed. Det er med til at opbygge muskler i hjertet, lunger og biceps, men de andre ting skal der også være fokus på, der findes proteiner i mælkeprodukter, nødder, avocado, og at det er bedst at få umættet fedt, lød rådet fra Nadia Hansen. Hendes anbefaling er at få 1-1,5 gram protein per kilo kropsvægt om dagen. Det bliver rigeligt dækket ind af, at man spiser varieret. Samtidig er det vigtigt at fordele proteinindholdet jævnt over hele dagen og få noget protein op til en time efter træning eller anden form for motion, fordi det er et såkaldt åbent vindue, hvor kroppen er ekstra modtagelig. Det styrker blandt andet restitutionen. Og så er der en god nyhed til folk, der gerne vil tabe sig. Fedt er vigtigt for kroppen, selvom den ikke skal fodres med det. Det handler om at forbrænde mere, end man forbruger. Kroppen er lidt som en brændeovn. Uden brænde går ilden ud, og så kan man ikke bruge den, forklarede Nadja Hansen med henvisning til, at fedtet skal skiftes ud med brænde for at forstå metaforen. Ved man ned i vægt, skal man helst under et dagligt kalorieindtag på 500. Kalorier kommer blandt andet fra brød, pasta og ris. Samtidig er kulhydrater en vigtig energikilde for kroppen. Vil man spise de gode kulhydrater, skal man kigge efter det orange mærke med en mand på pakningen i supermarkedet. Uden kulhydrater risikerer man ifølge Nadja Hansen at have svært ved at huske og koncentrere sig. Jeg vil anbefale at man spiser 5 til 6 måltider om dagen. På den måde minimerer man risikoen for at gå sukkerkold. Det er vigtigt at spise nogle mellemmåltider mellem de store måltider, sagde hun. Mange vejledere og danskere har fokus på BMI-tallet, som deler folk ind i undervægtige, normalvægtige og overvægtige. Den kasseinddeling giver Nadja Hansen ikke meget for. Jeg hader det. BMI fortæller Ingenting. Man kan have en høj muskelmasse og leve sundt for så at blive kategoriseret som overvægtig. Jeg synes, der skal mindre fokus på vægt og mere fokus på, om vi fungerer i hverdagen. Sundhed er, når man er bevidst om, hvad man spiser. Man kan ikke generalisere, sagde hun og fortalte om den udvikling, som danskerne har været igennem de seneste 50 år. For eksempel er der kommet mere stillesiddende arbejde, og fastfoodkæderne lokker med flotte billeder af lækre bøger. Her er det vigtigt at skelne mellem sult og appetit. Det er svært at stå imod rent mentalt, men man skal huske kun at spise, når man er sulten. Appetit kommer, hvis vi pludselig får lyst til noget, selvom vi ikke har behov for det, og vi skal helst skære ned på appetitten, men det er hårdt. Et af medlemmerne ville herefter høre, hvor meget væske man skal drikke dagligt. Også her er det svært at generalisere, men som udgangspunkt skal man drikke mellem 1,5 til 2,5 liter vand om dagen. Præcis hvor meget afhænger af aktivitetsniveauet. Er urinen gennemsigtig? Er man hydreret? Er den gullig? Skal man drikke mere vand? Sådan kommer du i bedst mulig løbeform. Træningsekspert gav tirsdag aften råd til, hvordan man får mest ud af sin løbetræning. I forbindelse med et arrangement i Torslunde Ishøj Idrætsforening, TIEF, Tirsdag aften var Jonas Tybirk Nielsen fra Københavns Universitets Institut for Idræt og Ernæring på besøg. Han forsker blandt andet i løbetræning og fortalte om, hvordan man får mest ud af den. Det første TIIF-medlemmerne blev bedt om, var at lave en brainstorm på, hvad der for dem er god træning. Mindre stress, god søvn, naturoplevelser, forbedring og konkurrence, var svaret fra salen. Den vigtigste pointe fra løbeeksperten var, at man skal træne alsidigt. Den bedste måde er at begynde at lave intervalløb, hvor man henholdsvis løber hurtigt og så langsomt, at man kan snakke imens. På den måde øges hjertets kapacitet, mens smertegrænsen øges. Anbefalingen er, at urutinerede løbere skal løbe 6-10 minutters intervalløb om ugen, mens rutinerede skal bruge 12-18 minutter 2-3 gange for at få noget ud af træningen. Man bliver nødt til at presse sig selv hele tiden for at blive bedre. Det er mentalt hårdt, men det er sådan, man bedst opnår resultater, sagde han. Der blev også plads til at snakke om sundhedskampagnen 60Dage.dk, som snart skydes i gang. Her deltager TIF, og den anbefaler medlemmerne til at melde sig til. Timingen for foredraget var derfor belejligt. Det er det helt rigtige tidspunkt. Det er en god måde at komme i gang med at motionere på. Jeg skal selv hjem og tilmelde mig, fordi jeg tror, det giver et skub i den rigtige retning, sagde Jørgen Jelling, mens en anden ikke havde hørt om 60dage.dk før tirsdag aften. Han synes, at det lød interessant og ville også melde sig til. Fristen for det er den 17. januar, dagen inden kampagnen for alvor skydes i gang. Unge på egen hånd i valg af uddannelse. Når elever i 8. klasse bliver erklæret som uddannelsesparate, er de unge og deres forældre nu på egen hånd. Uddannelsesvejlederne i Brøndby, Hvidovre og Ishøj vil dog være synlige på møder og messer for at hjælpe. Selvom de kun går i 8. klasse, så er eleverne allerede blevet vurderet med henblik på, om de er parate til at tage en ungdomsuddannelse. I Brøndby, Hvidovre og Ishøj, som Ungdomsuddannelsesvejledningscenter Syd dækker, drejer det sig om godt 1150 unge, og 62 procent af dem er erklæret uddannelsesparate. Alt er for så vidt godt, Bortset fra at de unge og deres forældre nu er på egen hånd, når der skal vælges ungdomsuddannelse efter folkeskolen. Tidligere kunne også denne gruppe unge regne med en individuel vejledning. Sådan er det ikke længere. Nye regler, som er kommet i forbindelse med erhvervsskolereformen, betyder, at det alene er de ikke uddannelsesparate, som må modtage en indsats. Det hænger ikke rigtig sammen med ønsket om at få den bedst mulige vejledning og for eksempel få flere til at vælge en erhvervsuddannelse, vurderer Erik Sønderlev, der er uddannelsesvejleder på UU Center Syd. Selvom de unge bliver erklæret for uddannelsesparate, så kan de jo stadig være usikre på, hvad de skal vælge. Om de skal tage en erhvervsuddannelse eller i gymnasiet, og i givet fald hvilken gymnasieretning, tilføjer Erik Sønderlev. UU-centrene må ikke længere bruge tid på individuel vejledning af de uddannelsesparate unge og deres forældre, og det kan betyde, at de ikke bliver udfordret i deres valg af uddannelse. Det indebærer en risiko for, at flere ikke får valgt den rigtige uddannelse første gang, og at tilgangen til erhvervsuddannelserne ikke bliver så stor som ønsket. Selvom det ikke er muligt med en håndholdt indsats, så bliver de uddannelsesparate unge og deres forældre ikke overladt helt til sig selv. Ungdommens uddannelsesvejledning i Brøndby, Hvidovre og Ishøj har nemlig pligt til, som andre UU-centre, at deltage i kollektiv vejledning, og det kan være i form af forældre- og klassemøder, åbne husarrangementer på ungdomsuddannelserne, ved at have en stand på uddannelsesmesser og ved at producere pjæser og andet materiale. Som noget nyt er Ungdommens UU Center Syd med, når CBH Vest i Ishøj i januar holder åben hus på de forskellige uddannelser. Vi har som et forsøg lavet et samarbejde med CBH Vest i Ishøj og er til stede ved åben hus arrangementerne med en stand. Det er naturligvis ikke muligt at få en individuel vejledning, men de unge og deres forældre det gælder også de uddannelsesparate, har mulighed for at snakke med en uddannelsesvejleder og få gode råd. Uanset de nye regler, så tror jeg, at også mange uddannelsesparate unge og deres forældre har dette behov, siger Erik Sønderlev. Godt for Vestegnens unge. Den store fusion mellem de to ungdomsuddannelser, CBH Vest og KTS, modtages positivt på Christiansborg. Når elever og lærere her efter nytår møder ind, så er kammerater, klasselokaler og alt andet det samme, som da juleferien startede. Også navnet over indgangsdøren. Det vil dog ændre sig. Kort før jul blev en fusion mellem CBH Vest og KTS en realitet. Den nye skole bliver landets største af sin slags. Den nye skole, hvis navn endnu er hemmeligt, vil kunne tilbyde hele paletten af ungdomsuddannelser tæt på, hvor de unge bor. CPH Vest har uddannelser i blandt andet Ishøj, Albertslund, Tostrup og Hovedstaden, mens KTS har uddannelser i både Rødovre, Glostrup, Albertslund og Hovedstaden. Jeg synes, det er godt for Vestegns unge og for deres valgmuligheder. De unge får lettere ved at vælge ungdomsuddannelse tæt på, hvor de bor. Jeg vurderer også, at det vil blive lettere at samarbejde lokalt, blandt andet i forhold til erhvervslivet rundt om i lokalsamfundene, siger Morten Bødskov, der er folketingsmedlem valgt på Vestegnen. Mikkel Denker, der også er valgt på Vestegnen, er på linje. Jeg håber, man får et større udvalg af ungdomsuddannelser tæt på, hvor de unge bor. Det vil være godt for Vestegnens unge. Det burde give et større samlet uddannelsesmiljø med bedre muligheder og desuden en bedre vejledning af de unge. Man kan også sige, at det lægger pres på kommunerne om at give de unge endnu bedre vejledning, siger Mikkel Denker. Mathias Tesfaye, der også er valgt på Vestegnen og er Socialdemokraternes erhvervsuddannelsesordfører, understreger, at det gælder om at fastholde udbuddet lokalt. Fusionen kan blive god for Vestegnen. Nu handler det om at fastholde udbuddet af uddannelser på Vestegnen, så det ikke centraliseres på skolens københavnske adresser, siger Mathias Tesfaye. Den nye skole vil få ca. 8.000 årselever og ca. 1100 medarbejdere, alt sammen fordelt på 14 adresser i det store københavnske område. Det ligger fast, at der vil ske ændringer, hvor nogle uddannelser flytter sammen for at skabe attraktive uddannelsesmiljøer. Den endelige plan er dog ikke fastlagt. Heder til nettobutik. Medarbejderne hos Netto ved Fasanskældet i Ishøj havde god grund til at regne rundt med et smil i december. Butikken blev kåret af Netto som butik i distriktet. Butikken får mange roser fra glade kunder, og det på trods af, at butikken ligger i et område med hård konkurrence det giver rigtig meget for butikken, at vi er åbne og imødekommende, så man har lyst til at komme igen. Vi går rigtig meget op i at yde en kundeservice, der er ud over det sædvanlige. Vi er meget udadvendte og lægger meget vægt på den gode kunderelation, fortæller butikschef Morten Christensen. De glade og tilfredse kunder er ikke gået ubemærket hen, og derfor har Netto kåret butikken blandt kædens bedste. Medarbejderne tager kundeservice meget alvorligt, og på trods af sin korte tid i butikken, har Morten formået at forvandle butikken til en af de bedste købmandsbutikker i området. Morten og hans team har generelt et godt humør, yder en fremragende betjening, over for kunderne og holder en høj standard. Derfor er butikken distriktets bedste fortæller distriktschef Thomas Hartmann. Butikschefen tager koringen som et skulderklap. Hemmeligheden bag vores succes er at give sig tid til den gode kundeservice. For eksempel lade kunderne snakke, hvis de har lyst til det. Det skaber en god forbindelse til dem, så de føler sig velkomne. Koring er helt sikkert med til at øge vores motivation for at gøre det endnu bedre, siger Morten Christensen. SB50 Ishøj Badminton er klar med nyt tiltag. Badmintonklubben er klar med fælles fællestræning for motionister, der ikke spiller på hold. SB 50 Badminton vil gerne udvide interessen for badminton, så flere bliver beats af sportsgrenen. Klubben gør nu et nyt tiltag og er klar med fællestræning for motionister, der ikke spiller på hold. Holdet er for voksne nybegyndere og dem, der ikke har spillet badminton i mange år. Det er en træning, hvor motionister kan komme og spille samt hygge sig sammen med andre motionister. Der vil være en træner til stede, som vil stå for nogle træningsaktiviteter samt sætte spillerunder. Der vil ligeledes være mulighed for at spørge træneren til råds om udstyr, sav, slag og ikke mindst spillets regler, forklarer Lennart Hartmann Nielsen, SB50 Ungdom. Træningen er hver tirsdag aften fra kl. 20 til 21.30 i halv 2 i Ishøj Idræts- og Fritidscenter, og første gang er tirsdag den 12. januar. Der vil være muligt at låne en catcher af klubben, ligesom klubben sørger for, at der er bolde til træningen. Kontingentet for deltagelse på vores motionistfællestræning er 350 kroner per person fra 12. januar til 28. maj, siger Lennart Hartmann Nielsen. Arken holder foredrag om kønnet i kunsten. Kunstformidler Anna Sofie Hillersborg holder foredrag om Gerda Vener. Lyt med, når kunstformidler Anna Sofie Hillersborg fortæller om Gerda Vener og kønnet i kunsten onsdag den 13. januar kl. 18.15 på Arken. Smukke kvinder er et af de motiver, der er blevet skildret allermest i kunsthistorien, men som oftest er mandlige kunstnere. Den danske maler Gerda Wener, der lige nu kan opleves på arken, kredsede om kvinden som motiv i både sine malerier, tegninger, illustrationer og reklamer. Fordraget tager afsæt i, hvordan Gerda Wehner skildrede kvindelig kønsidentitet i 1920'erne og 1930'erne. I modsætning til sine mandlige kunstkolleger kendte Gerda Vener det kvindelige univers indefra. Hun formåede derfor at indfange den moderne kvinde med lige dele elegance, humor og begær. Også når det var hendes transkønnede ægtefælle Lili Elbe, der stod model. Arrangementet er gratis for gæster med entré til museet. Gerda Venner er ikke blot udstillingsaktuel på arken. Hun portrætteres også i storfilmen Den Danske Pige, der fortæller historien om Gerda Venner og hendes transkønnede ægtefælde. Biler brændte i Ishøj. Nytåret bød på flere udrykninger til bilbrænde i Ishøj. Brandvæsenet måtte i forbindelse med skiftet fra 2015 til 2016 flere gange rykke ud til bilbrande i Ishøj. Brandvæsenet modtog nytårsaften kl. 22.37 en anmeldelse om brand i en bil på Vejlbrovej. Natten til 1. januar opstod der brand i en bil på Landløst Vinge. Bilen udbrændte. Også nytårsmorgen var der brand i to biler, der holdt ved Ågården. Begge biler udbrændte. Derudover var der også brand i en campingvogn ved Hyttelunden i Vandensbæk. To klarinetter og Sheila. Det er tid til nytårskur i Ishøj Kulturcafé. Den 10. januar kl. 13 er der nytårskur i Ishøj Kulturcafé. Her har man mulighed for at indlede det nye år med en svingende omgang jazz, når Basement Jazz Band sammen med Erik Krølle Andersen Lasse Karlsson og Sheila Collier går på. I løbet af eftermiddagen vil der også blive champagne og kransekage. Læserbreve. Åben brev til borgmesteren i Ishøj. Kære borgmester, det er dejlig læsning i Sydkysten den 28. december 2015 at kunne konstatere din store glæde og optimisme på kommunens vegne og ikke mindst din iver for at fortsætte den rivende udvikling med tilførelse af flere industrigunde og boligarealer. Men hvordan ser det egentlig ud med behovet er det et mål i sig selv at bringe så mange familier til Ishøj som muligt? Er Ishøj ikke en af de kommuner i landet, der har størst arbejdsløshed blandt ufaglærte eller familier med lav indkomst? Jeg kunne på borgernes vegne godt tænke mig lidt flere oplysninger, opriset i nedstående opsummering, om dine tanker, blandt andet hvem det er, man vil tiltrække til de nye boligområder, der bebygges tættere og tættere på bekostning af fri arealer. Hvilke industrivirksomheder tænker man at tiltrække til nye og større industriområder? Når man bevæger sig lidt rundt på den øvrige Vestegn, ser det unægteligt noget trist ud i allerede eksisterende industriområder. Lad mig blot nævne nogle områder i direkte naboskab med Ishøj, Vallensbæk Nordmark, industriområdet mellem Vallensbæk Torvej, Vallensbækvej og Sønder Ringvej. Her står mellem 40-50% af alle industri- og kontorbygninger tomme og forladte hen. Tilsvarende industriområderne i Høje Tostrup, Albertslund, Brøndby Øster samt området i Hundi mellem Hundievej, Kildebrøndevej og Vejlovvej, nuværende industriområde i Ishøj ved Industribuen. Så hvorfor er det lige, at borgmesteren er så optimistisk med udlykning af de nye industriområder? Ishøj har vel ikke frem en bedre placering i forhold til infrastrukturen end f.eks. Køge med det store nye transportcenter, der er i rivende udvikling. Ishøj får ikke engang glæde af den nye togbane og dermed udbygning og forbedring af infrastrukturen. Når det er sagt, så konstaterer jeg, at borgmesteren roser den blå regering. Liberalisering af planloven, som den nuværende regering planlægger. Er borgmesteren nu blevet liberal? Det mener jeg ikke. Han var op til valget i juni måned, hvor han truede Ishøjs borgere med alverdens ulykker, hvis ikke borgerne stemte på Socialdemokraterne eller andre fra den røde blok. Og det kunne risikere at ende med en borgerlig regering, hvilket efter borgmesteren's helt klare udsagn ville betyde mange fyringer blandt kommunens ansatte, ligesom udviklingen i Isøj ville lide et stort tilbageskridt. Efterfølgende kunne vi så i denne avis læse om Ishøjs budgetter, at den borgerlige regering havde til gode Ishøj Kommune med en ekstra bevilling på 36 millioner kroner, som bevirkede, at Ishøj Kommune herefter kun skulle ud og finde besparelser for 12 millioner kroner, det vil sige, at kommunen på forhånd havde budgetteret med et underskud på 48 millioner kroner. Det må borgmesteren da gerne lige bruge et par ord på at forklare. Parenthes, kan man tillade sig at budgettere med så stort et underskud, i hvert fald ikke i en privat virksomhed. Parenthes, slut. Hvad havde plan B været, hvis kommunen, som særligt trængende, ikke var blevet tilgodeset med denne ekstra bevilling? var kommunen så kommet under administration, og hvordan kan det være, at kommunen nu kan finde besparelser på 12 millioner kroner, uden fyringer og besparelser, som borgerne ikke kan mærke? Hvorfor har man så ikke for længst sparet disse udgifter væk? Hvad havde plan B været, hvis der skulle findes besparelser for 48 millioner kroner? Og hvad var det så, der var så forfærdeligt ved den borgerlige regering? Der var vel ingen garanti for at den siddende socialdemokratiske regering havde givet samme ekstra bevilling. Hvordan havde den revende udvikling set ud uden den borgerlige regerings ekstra bevilling? Og hvordan vil borgmesteren sørge for, at der i fremtiden ikke regnes med et underskud på kommunens finanser, der bare nærmer sig 48 millioner kroner? forholder det sig således, at kommunen allerede regner med estimerede indtægter fra nye virksomheder, man forventer vil etablere sig i Ishøj, altså forventede indtægter fra de nye udlagte industrigrunde. Hvis det er tilfældet, minder det jo lidt om kreativ bogføring. Med et håb om et rigtig godt nytår til borgmesteren og alle Ishøj Kommunes ansatte. Torben Frederiksen, Trane Strandvej 20, 2635, Ishøj. Hermed sluttede Lydavisen på genhør.